metermål. Ja, hvad er der? Når det er jul, så hører man hele tiden, at det koster rigtig mange penge. Og så var det, jeg tænkte, kan man ikke også lave noget, der ikke koster særlig mange penge? Jo, det kan man da. Nu skal jeg vise dig noget, du kan lave med dine børnetegninger. Du skal bruge nogle farveblyanter, en saks, nogle tegninger, du har tegnet, og noget madpapir, fordi så kan du kigge igennem dine tegninger. Så lægger du madpapiret oven på dine tegninger, og så tegner du, ligesom jeg har set nogen gøre henne i 3.B, hvor de så lægger noget op af vinduet, så der kommer lys igennem, og så tegner de efter det. Og det kan man jo bare gøre her med madpapiret, fordi det næsten er gennemsigtigt. Og når man så har tegnet det over på madpapiret, som du kan se her på konvolutten, så skal du jo have den foldet sådan, så det bliver en konvolut. Eller en kuvert hedder det også. Så du skal klippe en kvadrat, og det skal du gøre først, før du tegner tegningen over. Og så folder du, kan du se her, den første tegning oppe til venstre. Så har jeg lagt et kort. Og hvis du ikke har et kort, så kan du bare tage et papir, og så folde det sammen to gange. Og så kan du folde op omkring det papir. Du kan se på billede 2, som er oppe i højre hjørne, der har jeg foldet et hjørne op. Og så kan du se på tegning 3, at der har jeg foldet de to hjørner ude i siden. Det vil sige, træerne den nederst til venstre, så de to hjørner ude i siden, de er så foldet ind. Så ligner det allerede en kuvert, og så kan du komme et brev ned, eller en tegning ned, eller et kort ned, som du måske også selv har tegnet. Nu kan du se, at jeg har lavet det her med madpapiret, hvor jeg også foldede det op. Og så skal du huske, at du skal lime det lige der, hvor folderne de rammer hinanden. Jeg har faktisk lavet to kuverter, fordi jeg synes, det er så sjovt at lave kuverter. Så jeg har lavet to kuverter, hvor jeg har tegnet nogle forskellige tegninger over. Men det kan også være, at du har nogle tegninger, som nogle gamle tegninger, du har liggende. Så kan du klippe dem ud, og så kan du klistre dem på noget farvet papir, hvis du har noget farvet papir. Som der med det sorte. Det kan også være, at du bare tager tegningerne og folder som en konvolut. Det kan også blive ret flot. Og jeg er sikker på, at dem du kender, som du laver sådan en kuvert og en hilsen, julehilsen til, de bliver rigtig glade. Nu viser jeg dig også, at man kan finde en masse andet papir. Det kan også være avispapir. Her er det noget papir. Og på det så har jeg klistret nogle glansbilleder, jeg lige havde liggende. Jeg viser dig også, hvad du også kan lave med madpapiret, hvor du tegner dine tegninger over. Og det kan være sådan nogle små poser. Her der kan du se nissen og juletræet og englen, som du så på en af kuverterne. Og så hvis du folder papiret, måske skal du have hjælp til at folde det sådan, så det ser sådan her ud. Så kan du lave en rigtig flot julebog. Og den pose kan du enten bruge til nogle gaver, du har lavet, eller du kan bruge det til nogle småkager, du har bagt. Og jeg vil også lige vise dig, at du faktisk også kan lave sådan nogle gaveposer af dine egne tegninger. Måske skal du have lidt hjælp her. Hvis det er lidt svært at folde dem, så kan du prøve at spørge en af de voksne. Men det bliver rigtig flot, og det bliver nogle flotte julegaver, og det er lige før, man er ligeglad med, hvad der er inde i. Ja, det har du da helt ret i. Nøj, hvor er det flotte. Og jeg har faktisk en hel masse tegninger liggende derhjemme, så jeg vil faktisk hjem nu, sådan så jeg kan lave både kuverter og gaveposer. Så jeg har lidt travlt. Jamen, god fornøjelse så. Og til dig, der kigger med derude, håber også, du synes, det er sjovt. Og du må rigtig gerne vise os det, du har lavet. Du kan bare sende en mail til Mus Metermål. Eller måske, jeg ved ikke, kan